Jeg så den filmer nu. Jo, den filmer. Film? Nej. Nej, jeg er ikke sikker på, at den filmer. Så den filmer. Jeg ved ikke. Lad være. Jamen, jeg ved ikke, om den filmer. Altså, der kan man få billet på. Det ved jeg ikke. Filmer den, må du se. Gør den? Det ligner en film. Jamen, altså... Jamen... Det ligner en film. Nej. Shit, jeg tabte. That was very bad. So this is London. Are you filming? Yeah, I think so. You try and turn it off so you can see if you're filming. Nej, mand. Det er taxier der. Hvorfor tog vi ikke billeder af det? Altså, jeg filmer nu bare, tror jeg. Nå. Jamen, jeg ved ikke, om jeg filmer. Der står ikke, du filmer. Og det tror jeg ikke, jeg gør. Kæft, man, hvis det her, det er videoopslag. Kæft, det kommer til at lyde dumt. Se, man gør sådan her. På mig. Må se. Vis det. Hey, der er en, der ikke vil have den og sjæl af den her trap. Den hænger dumt. Lad være. De kommer efter os, Marco. Jeg synes, det er dejligt at gå rundt sådan rigtigt. Uden at tænke på, om der er nogen fra sin fucking school trip. Ja. Eller hvad? Jeg skal filme det der. Men Hvad? jeg tror, det ligner nogle elever. Nej, det er... Nej? Jeg kan se igennem det. Nej. Jeg kan godt lide, det står omvendt. Lad os gå ind. Tror du ikke? Det er så deres luksushotel, hvor vi har fået det. Ja, jeg tror ikke engang, vi filmer. Jamen, hvis jeg ikke gør, så er det virkelig dumt, så jeg håber, jeg gør. Ja, der har